Anne Sofie Krab, vil du elske med mig? Ja, det vil jeg gerne. Vil du? Ja. Så kom. Nej, jeg mente, du er sjovt. Ja tak, nu sker der endelig noget. Hold da kæft, mand. Er du glad nu? Jeg er glad nu. Jeg kysser langt om længe. Nikolaj, et rigtigt kys får han. Er du vild med mig? Er du vild med mig? Jeg spurgte dig først. Definér vild med mig. Er du vild med mig? Ja, nej. Jeg synes, du er sød. Er du vild med mig? Ja, nej. Hvad siger jeg, nej? Lidt. Jeg er meget genert anlagt, når det kommer til at skulle vise følelser over for en fyr. Så jeg er lidt glad for Nikolaj, men jeg har svært ved at vise det. Det er lige lidt med, hvor meget det er. Bare sige, er du vild med mig? Ja eller nej? Som det er lidt eller meget, det er lige meget. Er du vild med mig? Så er det jo ja. Er du vild med mig? Hold nu op. Er du vild med mig? Nu spørger jeg også. Ja. Okay. Hvorfor er du vild med mig? Ej, nu stopper vi. Vil du høre? Jeg vil vide det. Nej, Nikolaj. Jeg er også vild med dig. Hun ved aldrig helt, hvad hun skal sige, og det er et tegn på, at hun synes, at Nikolaj er en lille smule sød. Hold nu op. En gang lige nu. Jeg glæder mig til, at det er dig, jeg skal ikke holde om en hel nat. Uanset om jeg bare får en mys eller ingen mys, så vil jeg holde om dig en hel nat. Dejligt.